Hej og velkommen til endnu et afsnit af min strikkepodcast. Jeg hedder Marlene og står bag firmaet Etsjarn.dk. Jeg vil lige starte med at sige tusind tak til alle jeres søde beskeder sidste gang i mit forrige afsnit, hvor jeg snakkede om, hvordan jeg havde det, hvorfor jeg holdt pause fra Etsjarn og alt det. Har du ikke set det, så er du velkommen til at gå tilbage og kigge på det. Jeg vil ikke komme så meget ind på det i den her. Det bliver sådan noget ganske kort lige indimellem, fordi det er jo noget, der fylder i mit liv. Men har du lyst til sådan at høre detaljerne omkring, hvorfor jeg holdt pause, og hvordan det kører med Etsjarn nu og fremadrettet, så er du velkommen til at gå tilbage og kigge. Jeg er 50 år gammel, bor på Mors sammen med min mand Jesper, og vi har sammen 4 børn, der er flyttet hjemmefra, og 2 børnebørn og 1 mere på vej. Jeg skal være mormor. Sidste gang der talte jeg lidt om, at jeg ville vise nogle små projekter og sådan noget, jeg har haft gang i. Fordi det var egentlig ment som sådan en lille indslag i min podcast, at jeg lige vil fortælle lidt omkring, hvorfor jeg holdt pause og alt det her. Og så til sidst så har jeg siddet og snakket næsten 40 minutter. Så det vil blive en rigtig, rigtig lang podcast, hvis jeg skulle vise, hvad jeg har lavet færdigt. Jeg er begyndt at notere alle mine færdige projekter i den her bog. Ikke påbegyndte, fordi så er den hurtigt fyldt. Og jeg kan se, at der har været mange sådan små projekter, og det er jo også fint. Jeg har ikke haft sådan gang i det helt vilde udfordrende, selvom at man kan sige, at det er måske også en meget god idé, hvis man trænger til at få tankerne sat lidt i ro. Det er jo at lave noget, der kræver lidt mere hjernekapacitet, så du er fokuseret på det, du skal lave. Men omvendt, jeg tror, jeg havde brug for at tænke rigtig meget igennem med, hvordan mit fremtidige arbejdsliv og alt det her skulle hænge sammen, hvordan jeg skulle få lidt mere balance i mit liv. Og så er sådan noget nemt strik jo dejligt, og tankerne kan bare køre stille og roligt og få lidt styr på alt det, der foregår der. Jeg talte om sidste gang, at vi er begyndt at leve noget sundere. Altså det er vanvittigt, hvad det gør for ens krop. Vi har meget mere energi, vi sover bedre. Altså det har bare været vanvittigt, og Jesper har jo tabt 15 kilo siden 10. januar. Jeg går ikke på vægt, jeg vil ikke lade mig styre af et nummer på en vægt, så jeg er i centimeter. Men jeg kan sige, at jeg har taget flere centimeter, end han har. Det er det, jeg ved. Så det har også været en dejlig ting, at man kan mærke, at tingene bliver løsere, sidder lidt bedre, og det er jo win-win, men bedst af alt, jeg har det meget bedre.
som sagt, så har det været sådan nogle små projekter, og jeg sætter lige nogle videoer noget ind her, eller billeder af noget, jeg har lavet til mine børnebørn. Der har været en Paul Rip cardigan i et Sandnes hæfte, jeg har strikket til Elliot, som han måske kan passe en måned eller 2 mere. Han er lidt stor den vej, og jeg har strikket et par strømper, kan han ikke passe. Og så har jeg strikket 2 savlesmækker, og jeg har strikket en Carla Monday sweater, en Monday sweater til Carla, der er min niece, der er lige blevet 1 år, eller i februar. Og jeg er i gang med at strikke en lille cardigan til hende, også en Dahlia cardigan, chunky. Der mangler lige et par ærmer, men den skal jeg nok få lavet færdig til hende. Og så har jeg strikket, jeg er i gang med en key sweater til Arthur, der er jo ved at nærme sig børnehavealderen, så han skal have nogle tykke sweater. Strikker i dobbelt Sunday. Jeg ved godt, at man også kan med Per Begynd, men jeg tænker, der er ingen grund til at begynde at skræmme ham med en masse kraftgarn. Han skal jo gerne elske at få strik fra sin farmor. Jeg går lidt hurtigt over de her børnemodeller den her gang, for jeg har faktisk ret meget at vise, og så kan det være næste gang, at der lige kommer lidt mere op, når den er færdig. Derudover så har jeg strikket et mere Let's See scarf af Ine Randbo. Og så viser de billeder af min svigermor, der er det ikke. Min fars kone Lisbeth, hun havde fødselsdag i efteråret, og hun nåede ikke lige at få inviteret til fødselsdag, og så har vi lige været til min fars fødselsdag, så tænkte hun, skal der have en gave alligevel. Så jeg ved ikke, om den fokuserer. Jeg har faktisk lige siddet og optaget en del, hvor den ikke har fokuseret. Det er Lisbeth. Så tænkte jeg, hun skulle have noget, der var lilla, og jeg blev så glad, da hun åbnede døren og så, hun havde en hvid skjorte på, og så en lilla cardigan. Så tænkte jeg, så. Men, eller Let's See scarf hedder det, eller Let's Se klud scarf af Ine Randbo. Du købte den ind på Ravelry. Den har jeg givet 5 stjerner. Jeg giver efter, hvad jeg synes om. Det er ikke nødvendigvis med opskriften, men det er mere, hvordan jeg føler, det færdige var, i forhold til for eksempel, om det er noget, der passer til mig, eller det er ikke nødvendigvis. Det kan godt være, det kommer noget med nogle design eller opskriftskrivningen at gøre. Men den her lavet, og den vejede jo kun 37 gram, strikket i en tråd single merino og en pink mohair. Stor anbefaling herfra. Meget, meget nem strik. Altså jeg startede om aftenen kl. 7 og blev færdig næste morgen med morgenkaffen, og så var den klar til at blive skyldt op og komme med i byen dagen efter igen. Meget nemt projekt. Derudover så har jeg strikket strømper. De er jo så her. Jeg kan godt lide en ankelstrøm.
De er strikket på pinde 3,5, 48 masker. Og så er der godt 1 cm rib, inden at der så bliver lavet det lille stykke ankel, der er små 4 cm, tænker jeg. Så der er cirka 5 cm, inden jeg laver vendehælen. Eller Shadow Wrap Heel, tror jeg den hedder. Altså jeg har kigget efter i den bog af Summer Lee Design, The Sock Project. Der har jeg fulgt med maskeantal og så videre, og ellers så, altså der ligger også en masse gratis opskrifter på alverdens helt almindelige DK-strømper. Ja, det jeg tænker, det er til at finde. Jeg har også lavet nogle med et længere skaft. Og det her, det er jeg vild med. Altså, det er også sjovt, fordi det er striber. Der er bare et eller andet med striber. Det strikker sig selv, ikke? Dem her er 2 tråde også på pinde 3,5. Jeg kan nævne, at det her det er også 2 tråde sat sammen. Så det er ikke en DK strømpebase, jeg strikker den i. Det er 2 tråde fingering braid garn. Den her, skal jeg lige se, hvor jeg har lagt den her. Der har jeg startet med at lave ribben i 2 tråde af den her, og så følger resten af tråden så med ned i resten af strømpen. Det var ikke helt ud. Sammen med den her, der er fra Lana Grossa. Det er et eller andet alpaca sok base. Det synes jeg, det gav en fin effekt. Og jeg har masser til et par mere, som jeg så kan sætte sammen med en lyseblå, en lysegul, eller en lilla. Det var male med garn, ikke? Og der er jeg også i gang med en mere. Hvor samme princip, hvor jeg starter med 2 tråde af den der, det er sådan en variegated eller speckled garn, og så sætter jeg sammen med en, der er helt rolig. Det synes jeg bliver flot, og jeg synes det er sjovt. Og jeg lige ved hælen her. Og det tager jo ikke lang tid at lave sådan et par strømper på pinde 3,5. Det er typisk sådan noget, jeg tager med ud, når vi skal ud og køre. Det fylder ikke ret meget, og det er rimelig nemt, og jeg kan det jo i hovedet, så det er ikke noget, der kræver alt muligt læsning under kørsel, fordi jeg bliver køresyg. Men det gør jeg ikke, når jeg strikker. Det ville jeg nok gøre, hvis jeg skulle sidde og kigge ned på det hele tiden, men det gør jeg ikke, når jeg strikker strømper. Jeg vil lige vise nogle eksempler på, hvad det kunne være. Det her er jo sådan noget, vi kalder variegated, eller meget speckled garn. De 2 her ligger inde på webshoppen. Skal jeg lige se, om navnene vender rigtigt. Sådan her. Den her kommer derind. Og jeg prøver lige at tage fedet ud her. Så kan man jo gå ind og kigge på, hvad er det for en farve, den overvejende har. Eller hvad er det for en farve, jeg vil fremhæve? Er det den lilla, så vil jeg jo sætte en... Og her behøver man jo ikke tage en håndfarvegarn som følgetråd. Det kan jo være en billigere kommerciel garn. Man kan jo gå ind og kigge på, at det er en turkis, jeg vil fremhæve. Så kunne man måske vælge sådan en. Eller er det en lilla? Nu har jeg ikke lige nogen lilla med. Men det kunne det også være. Det kunne også være flot. Så får den også noget dybde, men der bliver mere lys med den her. Det kunne også være sådan en. Den tror jeg nu ikke, jeg vil vælge. Den her, den vil jeg måske mere bruge. Så den der. Det er sådan lidt en melonfarve eller ferskenfarve. Den her. Det kunne også være en turkis. Det kunne også være en grøn. Det kunne også være den. Altså jeg hygger mig med det, og jeg har rigtig mange rester. Så jeg tror også, det er det, jeg synes, der er så hyggeligt med, at det er en DK-strømme, at det bliver sådan hurtigt færdigt, og jeg får spist noget garn. Ja, den her, den kommer lige op, og jeg har heldigvis sådan en elektrisk. Fordi hvis jeg skulle stå og gøre det her x antal gange om dagen, så tror jeg vil blive idiot. Ja. Skulle vi så ikke snakke om, hvad jeg har på?
Som I kan se på videoen, så er den sådan lidt, den er lidt løs, lidt stor, og det er jo fordi, jeg jo har tabt mig. Og det er også fint, men den er også oversized i forvejen, og det gør ikke noget. Jeg synes faktisk, det er noget, der klæder mig. Jeg kan bedre lide, at der er sådan lidt løs, lidt der sådan falder det pænt. Jeg er ikke så meget til noget, der sidder helt til. Så føler jeg mig sådan lidt klaustrofobisk. Det er en peacock sweater af Lene Holm Samsø, eller peacock jumper. Den er jo lavet i mange versioner, både i noget tyndere garn og som en sommerbluse. Og altså det her mønster, det er sjovt at strikke. Det andet, not so much. Det er jo bare derudad, men det er jo også fint. Altså, Jesper og mig, vi ser jo serier sammen, så det er også rart, at jeg kan følge godt med, hvor jeg bare sidder og strikker rundt. Det er jo der, hvor man ligesom klarer det, der er lidt kedeligt, ikke? Jeg har brugt den super meget. Den er strikket i en blanding af Soft Silk Blend, som er en og suri. Og Soft Silk Blend er en blanding af alpaka, hør og silke, og det er det, jeg lidt kalder mit sommergarn. Men så skulle jeg måske ikke have sat en suri til, men det er altså lækker blødt, det her suri. Jeg kunne jo også have sat en mohair til, så den stadigvæk varm. Jeg kunne også have strikket den i dobbelttråd af min Soft Silk Blend. Men så tror jeg, at den havde hængt sådan lidt mere tungt, og det ønskede jeg heller ikke. Og ærligt, hvis vi får en sommer ligesom sidste år, jeg husker tydeligt juni måned sidste år, den var kold, så får jeg jo den her brugt mega meget. Desværre. Men om aftenen, så plejer jeg jo også at trække i en trøje, når man sidder udenfor. Det er jo sjældent sådan hammervarm klokken 9-10 stykker om aftenen. Hvis vi sidder ude der. Ja. Men jeg er i hvert fald glad for den, og min færdige projekterbog, der er den også kommet i. Skal jeg lige se her, om der er noget info omkring den. Den strik på pind 4,5. Ja, og jeg har strikket en størrelse XL, og det skulle nok måske bare have været en L, så jeg tror jeg stadigvæk, den havde været lidt oversized. Men ja, jeg er glad for den. Og hvad står der her? Den, ja, jeg blev færdig med den i februar måned, men jeg har startet på den for lang tid siden. Jeg har brugt, nu skal jeg se. Det var 327 gram. Så jeg har jo nok brugt 2. Det må jo være svarskyldigt. Det kan du se i opskriften, mange meter du skal bruge til din opskrift. Det har jeg ikke skrevet i. Der er plads til forbedringer i min bog endnu, men altså det meste af det bliver da noteret, og det er jo ikke, altså det er jo mest for sjov, jeg gør det. Jeg har også strikket en hue til Sofie af rester, uden opskrift, bare en riphue. Jeg tror, jeg viste sidste gang, at det var i gang, eller i forrige episode 20, at det var ved at strikke en hue også, og det er også bare derude. Det er sjældent, jeg bruger en opskrift til en hue. Det hænder. Ja. Jeg skal lige se her. Ja, her var Monday-sweateren til min jæse, til Carla. Og her er også den jeg har på. Her var lidt hagesmykker. Det gik hurtigt, var. Og så har jeg strikket en Sophie Hood af 3 nøgler dropsager i farve 49. A'eren, tror jeg den hedder. Og den var så flot. Og nu siger jeg var. Altså det er den stadig, men det er ikke min længere, fordi der kom lige en Mathilde forbi, som havde de sødeste dot i øjnene, fordi sådan en ville hun altså også gerne have. Og så sagde jeg nej, jeg holdt hårdt fast, lige indtil vi skulle over til hende et par dage senere, så tog jeg den med til hende. Ja, så den har hun fået. Men et lækker stykke strik, sådan en vil jeg også gerne have, men det bliver måske så til efteråret. Og her er mine strømper. Kommer lige noget, jeg ikke har vist endnu. Og her var også den, jeg viste før. Ja. Så har jeg strikket en cloud top af Petit Knit. Den findes jo også, ligesom den her, både i en sweaterudgave og en bluseudgave. Og ja, og den er fin.
lidt kedelig at strikke, synes jeg. Den var sådan lidt, det ved jeg ikke, jeg synes bare, altså fin opskrift, det er slet ikke det, men jeg vil sige, det er ikke sådan, jeg tænker, den skal jeg da lave igen. Det er det ikke. Måske som trøje i stedet for, men igen, det er ren robotstrik det her. Det er tv-strik, det er lidt kedeligt. Jeg kan godt mærke, at jeg sådan begynder at kigge lidt mere over i opskrifter, hvor der sker lidt, hvor der er noget strukturmønster, nogle snoninger og noget. Altså jeg vil nok stadigvæk gerne have nogle, der er lidt mere plain i det, men jeg synes det er sjovere at strikke noget, hvor man ligesom skal have snuden lidt mere i sporet. Den er strikket i 2 tråde soft silk blend, den her samme kvalitet som den her, bare uden mohair og suri og alt det her, men den er lækker. Den vejer 200 og et eller andet, 280 gram, og jeg har så strikket med dobbelttråd jo. Og den er strikket på pin 4,5 for at ramme strikfastet. Altså den er jo super enkel og sød, og den er også sød sammen med en Inas klud, eller Inas let's see scarf, eller sådan noget til, eller et silketørklæde og en habitjak, eller til en nederdel, eller over en kjole. Den har mange anvendelsesmuligheder. Det kan godt være, fordi jeg synes farven er lidt kedelig. Jeg ved det ikke, det er en café latte farve. Og jeg er mest til farver. Men altså, den er fin. Men så kan man jo peppe den op med smukke øreringe og lidt anden farve. Duller og glimmer der. Ja, men den er fin. Så har jeg lavet, altså det går lidt stærkt, fordi min mor kommer lige om lidt, ved jeg. Så jeg skal lige nå at have den her i kassen. Så har jeg strikket en Miss Arena af Caitlin Hunter. Se, den er sjov at strikke. Altså, der sker jo noget. Der er noget hulmønster for oven. Så kommer der noget flerfarvestrik, samtidig med, at der er en snoning imellem. Den er der. Og så er der noget strukturmønster hernede, noget med nogle vrangmasker, så det giver sådan lidt en lang rib, der er forskudt. Det giver mening i opskriften. Man kan vælge at lave med blus eller prikker, med dots, med mønsterfarven ned i. Ja, og det er jo sådan en lidt kort boxy model. Jeg viser lige her, hvordan den ser ud på. Jeg har vendt den forkert, mens jeg har vist jer den. Det her lige bagpå. Sådan. Ja, den har jeg brugt meget. Den er også flot til alle mine coverbukser. Den er flot over. Jeg har lige fået en ny lyseblå kjole, som den også er flot over. Ja, den kunne jeg godt finde på at strikke igen. Det var et sjovt stykke strik. Ja. Single merino har jeg strikket i en tråd, og jeg var helt op på pin 4,5 for at ramme strikkefastheden. Og jeg mener, det er 140 i overvidde for at få det der boxy, og det er den også. Den er boxy, men den har ikke ramt 140, selvom jeg var oppe på pin 4,5. Jeg strikker bare lidt strammere, end jeg gjorde førhen. Så ja. Men super god model. Stor anbefaling. Jeg skal lige se i min bog, om der er noget, jeg har misset omkring og fortælle om den. Jeg har brugt 200 gram i bundfarven i den, og 32 gram til mønsterfarven. Ja. Sådan er det. Så har jeg strikket en sammensat 24 af Elsebeth Judith. Og ja, jeg er til farver, men det bliver lige sprælsk nok til mig. Men jeg har en lys kopper-nederdel, hvor jeg tænker, den er ret frisk til her om sommeren. Og jeg har også nogle farvede sandaler og sådan noget, hvor det ligesom man kan trække farverne lidt ud her og der. Altså pasformen den har sådan en speciel skulder, hvor der bliver taget forskellige ud. Jeg tror det er 3 delsektioner, den ligesom man ændrer udtagningerne. Det er ikke den bedst klædelige model til mig med sådan en skulderkonstruktion, men den var fin. Fin opskrift. Og det her, min datter Sofie sagde, it gives Gucci med den grønne og røde sammen.
For jeg sagde til hende, det bliver jeg ikke så vild med, jeg vil ikke være tænkt der. Så sagde hun, Gucci. Så nu lever jeg med det. Og det, der er sjovt i at strikke sådan en her, det er jo striberne. Men jeg vil styre meget mere farverne næste gang. Jeg prøvede sådan lidt at bare tage lidt tilfældigt. Jeg lige smider over i en skål og så videre. Men jeg kan godt mærke, at jeg skal være sådan lidt mere. Jeg er lidt mere til at, lad os sige, at jeg har taget 5 farver, og så kørte de bare kontinuerligt. Det har nok mere været mig. Men sjov at strikke. Og 24 striber, så en julekalender strik. Ja, Elsebeth Judith. Nu talte jeg før om sjal og sådan noget til at varme sig på, og jeg har jo så i gang i et Westnit sjal. Jeg elsker at strikke Westnit sjaler. Den er oprindelig i 3 farver. Jeg ser lige her. Hvor man striber det øvre stykke ned, og der er nogle hulrækker og noget imellem, og så går den ned i en del med noget mohair. Og den hedder Striped Estian. Estian. Den er sjov at strikke. Jeg har så valgt at strikke den i 3 farver i stedet for. Jeg starter ud med de 2 der i striber, og så tog jeg den væk over i restebunken. Og så er jeg så fortsat i striber i Pistache og Old Rustic. Og den første, den hed den Glowy Mornings, tror jeg. Og så er I jo ved at gå til i spænding over, hvilken en der så skal være min mohairfarve. Hvis I kigger over på farvehjulet bag ved mig, så kan I jo se, at modsat i cirklen af de her, jeg kan kalde dem gul-grønne, der ligger den her. Så den bliver et meget, meget flot color pop nede i bunden af de her farver. Den strikker jeg på om morgenen, når jeg sidder med min kaffe og lige planlægger dagen og finder ud af, hvad jeg skal op ad formiddagen, inden jeg skal måske arbejde, eller måske male, eller hvad jeg har af planer. Så det er sådan mit morgenstrik. Inden om aftenen, når vi ser tv lige nu, så deler jeg det lidt op i perioder, så er der lige noget, der får noget ekstra kærlighed. Der er det Arthurs børnehavesweater, Key Sweater af Petitnet, der får kærlighed. Han skal snart i børnehave, så han skal jo have nogle tykke trøjer med. Og hvis der er sådan, at jeg skal virkelig i gang med et eller andet, der kræver fokus, så skal jeg jo kigge mine projekttasker. Jeg har en hel reol, jeg sætter lige billedet ind her af min reol med alle mine projekter i. I ved, sådan, hvis man lige har en god time eller 2, hvor man lige kan fordybe sig i noget, der kræver lidt mere, så er jeg over at kigge lidt i de poser. Og jeg kigger derover, fordi den står lidt over, for at se, om der er et eller andet, hvor det kræver lidt mere koncentration. Og det, der er ulempen ved at lægge noget fra lidt for længe, det er, at man kan godt nogle gange bruge lidt tid på at skal sætte sig ind i opskriften. Hvad var det egentlig, jeg havde gang i her? Hvor langt er jeg kommet? Og alt det der. Ja. Og så er der også nogle, hvor de bare er alt for tykke at strikke på. Man har mange gode undskyldninger. Det, jeg mangler, det er cardigans. Og hvis jeg har en god idé til nogle rigtig gode, klædelige, sådan lidt... det må ikke sidde sådan alt for kropsnært. Men sådan lidt... og det skal sidde godt i nakken. Altså, jeg har overvejet garden cardigan. Jeg har købt opskriften, om jeg skal sætte gang i den. Ja. Fordi den ser ud til at have en god pasform. Og man kunne også godt lave den uden alt det der hulmønster. Bare lave den plain. Men jeg elsker hulmønster. Og jeg har også nogle gamle Lane Magazine, jeg måske kunne kigge i. Jeg har også stakkevis af Sandnes hæfter, fra da jeg havde Gambutik. Der ville jeg måske også kunne finde noget inspiration i, til hvad jeg kunne få lavet. Ja. Nu skal jeg lige tænke, om jeg har det hele med. Måske. Måske ikke. Jeg tror det. Jeg tror, det var det. Og jeg håber, at jeg igen snart er klar med et afsnit. Jeg kan mærke, at I'm on a roll. Det kører. Jeg har det godt. Jeg synes, jeg
de her ændringer, jeg har lavet i mit liv, at det giver noget på det. Jeg har mere overskud, og jeg har sådan lidt i baghovedet hele tiden. Nu skal jeg lige lave lidt indhold til en podcast, men ellers så tager jeg det stille og roligt, og næste gang vil jeg heller ikke vise så meget frem. Det er kun fordi, jeg lige havde en hel masse at vise, fordi sidste gang, at det blev bare en bla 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 afsnit, så ikke så meget strik der, så jeg tror, der er ikke så meget at vise næste gang. Altså i dag har jeg også vist både den her, og en masse billeder af børnestrik, strømper, igangværende strømper, igangværende sweater, et sjal. Og så er jeg lige ved at tage, som om jeg har glemt et eller andet, men måske ikke. Kan I have det godt, og tak fordi I så med, og jeg håber snart vi ses igen. Hej hej.